herefter kan vi køre med i vores pakkeri, det bliver pakket. De får en eller anden emballage på. Der er lige et billede, hvor der er nogle følgekode, vi har lavet. Vi arbejder lidt med nogle skilte for at synliggøre os. Men så har de en klar pose med vores logo på. Og ellers der er det her peoner, og så her er der et billede for den her mark med medalje, vi også har haft i år. Det er godt læst op. Så var der lidt i forhold til det her gårdbutik her, og sådan som jeg fik fortalt, der tror jeg, I fik et billede af, det var det her store maskinhus med en masse af de her blomstercontainer legnet op, og rigtig meget af det samme. Og det vi egentlig gerne vil, og det vi sådan set har arbejdet lidt hen mod, det er sådan set det her bæredygtighedsbegreb. Og det vi egentlig sådan tænker lidt, det er sådan blomsterspil, i stedet for madspil, så det er ikke blomsterspil. Det er, hvor vi egentlig hovedsageligt køber vores varer fra, det er de her danske blomsteraktioner. Og typisk de her danske blomsteraktioner, det kan både være store partier, det kan også være små partier, men typisk er det egentlig nogle gartnerier, som har afsat alt, hvad de ellers. De har mere eller mindre tømt de her bord her, de er kørt med til nogle store kampagner, nogle supermarkeder, så står de med nogle rester, dem skal vi have et eller andet ud af. Vi skal have tømt bordene, de er nogle blomstercontainer, og afsted på de her blomsteraktioner, og så opnår den pris, vi nu gør. Nogle gange er det efterspurgt, vi får op nogle høje priser, andre gange er det knap efterspurgt, og det er måske det, vi samtidig får købt noget, som vi er lidt så billigt, som vi kan sætte videre billigt. Så det er sådan lidt tanken, og jeg synes egentlig, at vi har prøvet at skabe et hyggeligt miljø omkring det her gårdbutik. Undervejs i år har vi også arbejdet rigtig meget med at flytte mere af vores blomsterproduktion, altså det vi selv producerer i den, så det er en meget større del af vores gårdbutik. Og så har vi vores setup her omkring vores depotrum. Der har vi jo det 30 depotrummer. Jeg er sådan set klar med at til sommeren 2017, så har vi altså 50 depotrummer, så må vi tage det derfra, hvis der fortsat efterspørgsel. Så var det lidt omkring, hvad vi har brugt pengene til. Og nu er det I sådan at skyde mig på i forhold til det her generationsskifte. Det skulle da i hvert fald være på plads. Så min kære far og mor, de er kunder hos Patruljeselskabet Fyn. Og igennem dem har vi så haft nogle rådgivning i forhold til det generationsskifte. Og grunden til, at jeg skal gå fra den lette løsning til den rigtige løsning, det har nok egentlig været, at jeg tror, at vi ikke har søgt rådgivning til det her, så havde vi nok kunnet lave et generationsskifte på den tidspunkt, men det vi nok var mest tilhængere af, det var nok bare, at vi laver et IS, vi er 3 brødre, vi har det en tredjedel, det er IS, og så er det det. Så er der ikke skulle tages nogen ubehagelige beslutninger undervejs, fordi der er ikke nogen, der har forfordelt. Det vi har præget rigtig meget til i forhold til det her, det er, at det var måske ikke det rigtige løsning for os. Så igennem den her proces her, så er vi egentlig fået snævret ind til, nu er vi 2 brødre, der har overtaget det, og vi har overtaget det ind i 2 forskellige virksomheder. Ejendommen er heller ikke splittet ligeligt op, men jeg har egentlig haft en rigtig god proces her, hvor den ene bror er bare været ud af det, og vi nu er 2 brødre, der deler det i 2 virksomheder. Og ja, vi regner med det egentlig sådan lagt på skinner nu, så sommeren 2017, der skulle vi gerne være selvstændige. Så har vi lige sat Centrumrejse på det, fordi der er egentlig også en godt af Centrumrejse at lave et super tilbud i forhold til, at man kan få op til 24 timers gratis rådgivning. Så kommende nye med det andet etableret. Det har vi søgt om, og egentlig også i hvert fald fået tilgængelse på, at vi kan få. Så vi er godt i gang med at få lavet nogle budgetter hos Centrumrejse. Som der stod før, så har vi brugt omkring 30.000 af de her rådgivningsmidler til det her generationsskifte. Vi er ligesom lagt op til i hvert fald de 10.000, og vi er til det, men vi har så brugt lidt mere. De sidste 10.000, vi så har fået til rådgivning, det er så gået til en rigsanalyse, altså en analyse på bæredygtighed. Vi egentlig er sådan få en forståelse af, at det måske virkelig et parameter, at vi slet skal synliggøre også med og få noget værdi i produktet den vej. Så det har vi haft et landbrugssyn til at hjælpe os med. Det er sådan set et spændende værktøj, også i forhold til, at vi egentlig er måske nogle af de få konventionelle landbrug, som har fået lavet en bæredygtighedsanalyse. Og hvor det også er tydeligt at se, at vi har egentlig nogle parametre, som vi har meget lettere ved at komme rigtig godt i mål med i forhold til bæredygtighed i den økologiske landbrug. Altså vi har meget nemmere ved at tilføje sammenhæng med næringsstoffer, som vi fjerner. Så er der nogle parametre omkring noget pesticider, som vi selvfølgelig skruer lavt på. I forhold
forhold til det, vi gerne vil arbejde med i hvert fald ikke. Altså, selv at de arbejder med bæredygtighed, det her, vi ser, eller der har vi sådan set, det vi skulle have lavet med det omkring noget biodiversitet. Vi har et ret produktivt landbrugsareal. Der er få vildskab og hegn og lignende. Så det er noget af de parametre, vi skal arbejde videre med i forhold til at score lidt højere på det her i en rigsanalyse. Så tror jeg, det var dig, Carsten, der nævnte, at det her med at sætte en bevægelse i gang i forhold til, at det her med bæredygtighed, og fortælle en rigtig historie om, hvor er det egentlig blomster, der kommer fra i dag. Det er nok svært at drive alene. Men om ikke andet, jeg synes, vi er kommet et stykke af vejen, og vi tænker også, at det der egentlig i hvert fald nok forudsætning for at sætte en bevægelse i gang, det er der et alternativ på. Det er der i hvert fald med os, og vi skal nok prøve at gøre det synligt. Så igennem projektet her, så fik vi pludselig kontakt til Odense Kommune, som rigtig gerne også vil have bæredygtighed. Vi vil rigtig gerne økologi, vi vil også gerne rigtig bæredygtighed. Så vi har faktisk fået en aftale her for det kommende år, at vi skal egentlig levere blomster til Odense Kommune i den periode, hvor vi har noget i produktion. Vi skal faktisk agere som grossist i den samme periode, i forhold til at vi skal samle det op, der er på Fyn, som vi ikke selv producerer. Altså sådan, at de får det bredest mulige sortiment i den periode. Så det har faktisk været en stor succes, og de vil det bare rigtig gerne. Altså, der er afsat workshops og lignende, altså med at få det synliggjort, at Odense Kommune også er med på banen i forhold til det her. Og i forhold til at skabe den her bevægelse, det synes jeg er lidt sjovt, fordi nu Odense Kommune, de stiller en masse krav til deres fødevareleverandører, i forhold til at det skal være certificeret på en eller anden måde. Og nu har de lige pludselig fået opmærksom på, at de skal måske stille de samme krav, eller ikke have nogle andre krav til dem, der leverer deres blomster. Så klart en bedrøgning, man har også kommet lidt på banen i forhold til at fortælle Odense Kommune om, hvad er det for nogle certificeringer, man godt kan tillade sig at stille som krav i forhold til de kunder, at leverandører køber blomster hos. Gårdmuseet har jeg vel lidt inde på. Vi skal have svinstallen, altså nok have nogle flere til brug på. Så har vi nok også opdaget, eller i hvert fald vi tænker lidt, vi skal have nogle nye emballage. Vi har haft den her klare pose, ligesom det kunne være et alternativ for Holland. Der er godt nok vores logo på, men ellers har den ikke rigtig skilt sig ud. Så vi har været lidt hen imod i forhold til nogle papirsposer her, det er bare lige et eksempel. Men poserne er det her med tryk, og så har vi egentlig arbejdet lidt på i forhold til de her spande, som vi også kan være vores i, men inden for det skjult i nogle trækasser eller lignende. Altså igen for at synliggøre de steder, hvor vores produkter står, at det skiller sig ud i noget andet. Så har vi jo samarbejdet med Sikkes og Sikker Christian, fordi der var ved at arbejde på strategiplan. Så bare lige skulle nogle nøglepunkter med. Det første, det er sådan set det vigtigste for mig, det er, at vi skal turde være ambitiøse. Jeg tror egentlig, at vi har egentlig i mange år hele tiden lagt 10-15% årligt i vores volumen og vores omsætning. Og jeg tænker lidt, det kommer op fra en kultur af hver nogle virksomheder. Det har været det samme, altså det er sådan nogle ongoing business med eneste år, så bliver bare mødt af på budgettet stiger med 10%, og det kommer vi måske nogenlunde i mål med. Hvis vi skal i mål med det her, så skal vi vækste omkring 100% om året i de næste 3 år. Jeg tror også, det er muligt, men det for mig er bare vigtigt, at vi turde være ambitiøse. Der er jo et tilsvarende program, når der er løvens hule på DR1, og tænkte jeg der, jeg tror han hedder Tommy, det hedder Tommy, Ellers, ja. Han sagde på et tidspunkt som et godt råd, at nu skulle de bare det budgettet rigtig højt. Han var aldrig nogensinde nået det mål med hans budget, men det skulle bare være så højt, så der var noget stil efter. Og det tog lidt til mig, men det skal vi også. Jamen altså 2020 beregner med, at der er en 2-3 årsværk. Vi skal arbejde meget mere med skræddersyre produkterne i forhold til vores kunder. Igen, de der ting, I kan også komme med, de her blandede buketter. Vi arbejder en lille smule hen over sommeren, men langt fra komme endnu. Ja, synligt. Vi arbejder rigtig meget med sociale medier, og så ellers også med nye emballage. Så har vi haft god succes i forhold til at komme ud til de her supermarked-segment. I forhold til at få afsat rigtig meget af det her lokalt produceret og dansk produceret, så det synes jeg, vi kommer rigtig meget. Så vi har altså delvis omlægning til økologi, altså det kunne godt være et parameter, vi også kunne prøve at arbejde med. Altså nogle af de der
blomster, som vi godt ved, vi godt kunne producere økologisk. Vi har nogle af vores produkter, jeg tænker, det kan ikke lade sig gøre. Men vi har måske egentlig noget, vi godt kunne producere økologisk. Og så kan det godt være, at vi skal selv omlægge noget, det godt, at vi bare skal pakke nogle arealer, som er omlagte, og så bare komme i gang. Og i forhold til finansiering, så snakker vi om at søge en indbooster. Ja, det var det, jeg tænkte på. Ja. Det er det, den hedder. Som Christian. Ja, hvor vi ser nu. Ja, det er jo ikke så meget, der står altså, at det var det vigtigste også, det er at få sat nogle mål, og få sat ord på det, hvad vi gerne vil, og lægge en plan for det. Snakker vi om milepælsplaner og banddiagrammer. Vi har også sådan næsten for kvartalvis de næste 3-4 år, hvor det er, vi skal være hen til det. Det er super værktøj. Og så har vi bare en rigtig god fornemmelse af, at det er rigtigt for os, også i forhold til, at det bliver deres job nu her, som driftsleder, og det er godt, at man får egentlig at fokusere 100% på det her. Og så har jeg så selv lige skiftet arbejde, så jeg stadigvæk har fingrene lidt i, hvad der ellers synes sker i verden. Så det var vist det. Spørgsmål og kommentarer? Ja. Nej, det var bare, jeg kvitterede bare for en oplæg, så det var ikke. Kan du sætte nogle tal på? Hvordan? Ja, det er eller Ja. hvor er alt. Begge dele måske. Ja, i forhold til vores produktion af afskårende blomster, så er vi vel produceret omkring 1.500.000 i år, så det giver en afsætning godt 300.000 i ugen måske. Jeg vil sige, at i 2020, så regner vi, at vi budgetterer med, eller hvad skal vi sige, vores strategiplan, så snakker vi på den anden side 200 kroner. Jeg tror langt er at vi har det sættet op, det er egentlig bare, vi vil sige, tage sammen og få det følge. Jeg tænker, den positive historie, det vi laver egentlig, det er egentlig, tænker, vi sælger alt, det vi laver. Det er egentlig bare, altså, det er det positive, vi har helt spørgsmålet er egentlig bare, hvad vi vil nok. Altså, eneste år, så har vi egentlig bare solgt det, vi har produceret. Så jeg tænker, nu skal vi bare være ambitiøse, så vi ser, hvor vi producerer så meget, så vi virkelig bliver presset i forhold til, hvad det er, vi kan sælge. Så det der med at give op, jeg tror det er lige så vigtigt, at man ikke bare overgår sig. Jeg tror det er vigtigt, at du sørger for, at der er udsolgt hver gang. Du ikke holder ved sulten hen, og folk er opmærksom på, at man skal være der for at få produktet. ja. Vi kan alle sammen producere bare til en kæmpe. Men så bliver fokus måske lige så meget på at solgt og komme af med det. Men når man hele tiden er udsolgt, så følger markedet og efterspørgsel. Det tror jeg også, det bliver nok rigtig på sigt. Jeg tror bare ikke, der er vi bare ikke lige nu. Altså, vi skal producere noget mere. Tror jeg, tankerne omkring os, at det er jo, vi skal helst have nogle flere aftaler på plads i forhold til de her supermarkeder. Langt tidligere, end vi har. Så kvæg af det måske også, fordi vi har jo lavet det fuldstændig i fritiden hele tiden. Så har det egentlig været de der perioder, hvor vi lige pludselig godt kan se, at nu er der egentlig mig, så er vi nødt til at lige have været nogle nye kunder. Ja, så får vi et par nye kunder. Men der har vi måske bare været bedre til at tage fat i de her potentielle nye kunder i marts og april måned, sådan at vi står klar. Og så får vi jo en eller anden tilkendegivelse af det, vi får til den produktion, vi så skal sætte i gang. Der er en del af det, vi laver i dag, også med corona, der kan vi kan ikke skalere op fra år til år. Altså, nu har vi cirka en hektar, og det er måske først i 3-4 år, den er i fuld produktion, så det nu er det et lidt længere perspektiv. Jeg vil i hvert fald godt kvittere for, jeg synes det er befriende at se, hvor langt vi er kommet. Alle kan godt bruge lidt ros som knokler. Det synes jeg er rigtig flot. Og det er godt tænkt, det der med blomsterspild. Vi havde lidt øvelser med, hvad jeres signatur være, udover I driftige mennesker, som vi tror på, nok skal lykkes. Jamen, så hvad er særkendet af det her? Det synes jeg, I er kommet langt med blomsterspils argumentationen og sindssygt flot måde til kommunen. Altså, fordi den er jo sådan med til at måske sprede endnu flere ind i vandet. Altså, det er ikke fordi, jeg tror ikke, det er nogen kæmpe kunder for os. Altså, de har potentiale til at tage, hvad en blomsterhandler måske vi gør. Altså. Men
det er mere det der signal, og som vi også snakkede om, altså hvad der skal være med til at skabe den bevægelse. Det er måske, der er nogle kommuner lige pludselig begynder at stille krav til det, de køber ind. Det er en blåstemning af, I er noget særligt. Ja. Og det er det, der er godt. Måske mere en omsætning på den. Ja. Så det synes jeg er stærkt. Når man så kigger på jeres ambitioner, så tror jeg også, at du har ret i at sige, sætte overliggeren højere, fordi man bliver nødt til at komme derhen, hvor det kan betale løn. Jeg ved godt, hvor meget der skal til for 300-400.000, når man kommer fra. Det er sådan set ikke svært. Det er mange år, og det er mange. Men vi har faktisk altså nu, det var omsætning i blomsterne, ikke? Altså, så har vi så her den der gårdbutik på siden af, så når vi regner tilbage, så er jeg ikke så nervøs ved, at vi har sagt, at der er et årsværk til det til næste år, fordi det har vi egentlig bare i forhold til det, hvis vi bare gør det samme, som vi har gjort i år. Okay. Så på den var vi egentlig sådan rimelig tryg ved det, men vi skulle så gerne løfte os noget mere, og det vi rigtig skal løfte os på, det er produktion og afsprugning af blomster. Ja. Og svinestallen, det går også godt med at lege den ud. Ja, altså, alt er lejet ud, så ja, det er godt. Vi bare have nogle flere. Jeg vil også sige, at jeg er rigtig glad for at høre, at I kom videre omkring hele den der generationsskiftetankegang og få de ting på plads, også inden at det sådan for alvor begynder at blomstre op i noget af det her bæredygtige planteri. At der kommer, hvad laver du, og hvad laver din bror, og så den sidste bror, som så er gået ud af det, at der kommer noget strømligning på det, og en deadline for, hvornår det er jer, der står med det, og også det, når du skal til at ind i det, ikke? At de ting er aftalt på plads, inden man står om 4 år, har fået banket et eller andet i vejret, og så skal til at få de sidste detaljer på, hvem gør egentlig hvad, og hvis idé var det, og det ene med det andet med det tredje. Så det vil jeg virkelig gerne kvittere for, og det synes jeg er godt både, fordi det er nogle kampe, der kan være svære nok at skulle igennem nogle ting, som mange forældre helst vil lade være usagt, indtil den dag, de går i graven, ikke? Men det har I jo faktisk allerede formået at få frem nu, inden I får lavet en butik, som for alvor er ude og sparke røv rent ud sagt. Ikke? Så det synes jeg virkelig er flot. Det synes jeg. Så bliver det jo spændende, hvad kommende budgetter ellers vil vise for jer, går jeg ud fra, det er, at I skal videre med nu. Altså, en ting er generationsskiftet, men de produktionsbudgetter, som skal nå til de 2 millioner i omsætning, og det går ud fra, at det er på blomsterdelen alene, ikke? Det er blomsterdelen, ja. Det bliver spændende at få de ting regnet igennem. Ja. Det er også en helt anden mænd, der står her. Så det er roligt i forhold til generationsskifte, for man kan godt mærke, at der var mange ting, som lavede uro i hovedet på jer. Ja, men jeg kan også se, og ligesom mig i forhold til, at vi skal vi i gang med gear det her. Og det kunne vi ikke gøre i en anden konstruktion, fordi det lå ikke engang min egen virksomhed. Nej. Så det er jo klart, at energien kan bruge der, hvor I, sådan er det jo. Ja. Hvor man selv får det ud af det. Ja. Det er rigtig godt. Jeg tænker på, at i forhold til nu er der ligesom nogle rammer på plads. Og i forhold til at få med de her med afsætningsplanerne, det har altid været min kæphest. Der er mange banker over hovedet, så hold kæft, jeg skal bare lade dem nu sælge til Bilka, og hvad det nu vil. Men jeg tænker bare på, at hvis man ligesom tager, altså jeg kan godt se med jeres produktion, den er relativt stor, så det er ikke noget, det er ikke småtterier. Men prøv en gang at lave den øvelse selv med at gå lige ud fra den anden side, og prøv en gang at tage kundekasketten på. Og så ligesom sige, hvornår har jeg brug for blomster? Altså det er simpelthen, hvor et meget godt eksempel er faktisk nede på, jeg har tit haft den der, hvorfor kan det er fint nok, at de vil sætte blomster på tankstationen, men hvorfor fanden kan de så ikke sætte nogle ordentlige blomster på tankstationen? Så et eller andet sted, den der med, hvor man kommer ud, hvor de der kunder er, og det er så det der med de der kunder, de nogle gange så forandrer de sig mere, end detailhandlen gør, og så videre, så videre. Så nogle gange så tænker jeg bare på, al den virage, der har været med fødevarer, lokale fødevarer og nicheproduktion, alt den meget af det. Jeg tror godt, man kan tage og sætte nogle af de gener i det, nogle af de ting, der har været igennem på fødevarer. Ja. Jeg tror, dem kan jo også, altså apropos bæredygtigheden og den stedbundne unikhed og alle de der ting. Jeg tror, man kan sagtens putte det ned over fem. Ja. Det tror jeg, altså vi har en af navnet i vores lokale superbrugser, det er jo det er også en sted, selv kommer og synes, det er rigtig sjovt at følge. Men altså, når de får sat det der skilt i, hvor der står lokale avler. Man kan godt se, at det er jo sådan et skilt, de har taget over fra ved siden af, hvor der er kartofler, eller nu bevæger i Aarberg. Men bare lige få sat det der prædikat på vores peoner, eller dahlia, der har været en periode der. Det tror jeg også giver rigtig meget. Ja, for jeg tror også, at den måde, som altså også når man ligesom, nu når I siger ud til kommunen,
så er der rigtig mange kommuner nu, der begynder at tale om, at de skal aftage, især nu mest fødevare, jeg har hørt om, jeg har ikke så meget hørt om blomster nu, men det kan jo så blive det næste. Og det er jo så der, hvor at mange steder, hvor de så tager sig, at det er inden for min kommunegrænse, det er inden for ude ved byskiltet, og så er det ikke min kommune mere. Og det der heldigvis er der rigtig mange, der er blevet overbevist om, at det ikke er måden at gøre det på, hvis man vil have det på stadigvæk på et have mangfoldighed og så videre. Og der kan man sagtens forestille, altså dine blomster er der også lokale blomster i forhold til et eller andet noget kineser noget ved Slagelse eller i Aarhus for den sags skyld. Så et eller andet sted, så skal du nok bare sætte den som den sted nede på din bundgård. Ja. Så jeg tror, du kan tage rigtig meget og lige kigge over skulderen med alle de der fødevaregale, de ret der lavet af benarbejde for dig. Og så tage og prøve at putte noget af det over, og så lige sætte jorden ned over, i stedet for både noget mening. Har I egentlig fået udarbejdet i processen her, udover en fin roll-up, har I fået udarbejdet noget materiale omkring jeres blomster, som fortæller lidt historien omkring det her? En ting er at være skarp på ideen, men også de værdier, der ligger bag det, som I nu vil arbejde videre med. Har I fået lavet noget materiale, som kan bruges til, når nu I skal ned på Gammel Auernes og sikre sig, at han i bryllupssæsonen har jeres blomster hver lørdag? Et stykke af vejen i vores strategiplan, 2020-plan, der er der ikke sådan noget lidt af vores værdier og missioner. Så jeg tænker rigtig meget, du spørger til, det har vi egentlig der, men det er rigtigt, vi har ikke... Jeg tænker salgsmateriale, og der står omkring den bæredygtige blomster, og et billede ude fra marken, og alt det her... Nej, det har vi ikke endnu, men vi har inputtet klar til det. Okay. Ja. Men det kan komme det andet. Ja. Jeg har snakket med Birgitte om det, at vi skulle være lidt skarpe på, hvad det er, det vil sige, hvad det er for en historie, vi vil fortælle, når vi kommer ud. Ja. Hvad er det, de vil få ud af kun vores produkt og sådan noget. Men vi har ikke lavet noget. Nej, det er i støbsk. Men jeg vil så sige også, det I sagde sidst, og jeg tror, jeg kan huske, hvad man sagde, men I sagde faktisk det der til Søren, at det der med bæredygtighed, at det var lokalt i forhold til det med Sydafrika. Det var faktisk noget af det, I kom med, at det med bæredygtighed, det var noget, I skulle slå på. Det råd har jeg i hvert fald fuldt i stor udstrækning ved at komme ind over det. Ja. Og jeg tror også selv, har det godt med det i forhold til, og det er også det, der åbnede døren faktisk til Odense Kommune. Det var den der bæredygtighedsvinkel på det. Så det var sådan et rigtig godt råd, Løverne gav der. Jeg tror, det var rigtig godt råd. Altså, jeg tror bare, jeg skulle lige sælge lige slugen, for jeg tænkte, vi har ikke ekstra. På det tidspunkt, jeg siger, at jeg havde nogle værdier, men så vil jeg også sige, så begyndte vi at arbejde med det også forhold til, at lige pludselig, at Odense Kommune egentlig kommer og spørger på bæredygtighed og økologi. Men altså i første omgang bare det her bæredygtighed, så siger jeg, okay, der er måske lige noget om det. Altså det er sådan, at man selv det er rigtig meget at gå med det her. Jeg er ikke i tvivl om, at sådan et materiale, hvis man skal videre med det, så vil der Fyn lokalt, Danmark lokalt i forhold til det her. Når man ikke står der og fortæller historien hver gang, så er der en eller anden en pamflet. Men et eller andet, som man kan tage med og give til, når man har været ude. Vi har været de der, I så skilt miljøkort, der står nede i Spand. Der er sådan lige en hofte bagpå. Ja, men at samle noget af det, så man kan... Ja, man kører ud til nogle af dem, som går ud fra bæredygtighed omkring deres fødevarer. Nogle af dem, som bruger ret mange blomster, kan man sige, hver eneste weekend. Det tror jeg godt, man vil relativt hurtigt inden for en rimelig afstand af, hvor I bor, kunne afsætte rigtig, rigtig meget. Et ret supplement til jeres gode råd. Jeg har lige hyret en superservier, jeg kender i forvejen. Det eneste, han starter 1. januar. Det eneste, han siger til os nu, jeg skal nok sætte varme, du er bare nødt til at give mig noget materiale. Altså, jeg bliver nødt til at have noget materiale, hvad der står, hvad er produktet, hvad er det, vi vil af med, og så videre. Han skal også have noget pris at arbejde med. Og telefonnummer, folk kan ringe tilbage til. Så det er sådan også hardcore salgsmæssigt i basis. Man skal have noget, man kan lægge her. Det er jo det her, jeg var her for. Fordi folk er travlt i dag, og så bliver det til en telefonsnak og sympatiske mennesker. Og så kan man ikke huske det halve af det, I sagde. Og man kan ikke finde jer igen. Så det er bare basis. Det behøver ikke engang være tip-top flot. Altså det er bare lige med det allervigtigste. Om jeres historie og jeres produkt. Så det er et godt råd og nødvendigt råd. Christian? Ikke fordi jeg skal give et helt modsat råd, men der tænker jeg nok, jeg er lidt anderledes, fordi det I er ekstremt dygtige til, det er det, der hedder det værdibaserede salg. Det er det her med, når folk de ser et billede fra
jeres Facebook-profil eller Instagram, de kan se, at I kan noget helt specielt. Jeg tror egentlig ikke, det er ret meget canvas-salg, vi skal ud og sælge de første år, fordi kunderne, de skal nok næsten komme helt af sig selv. Om ikke andet, så er I i hvert fald ekstremt dygtige til det her brugerdrevet innovation, hvor I egentlig tager detaljledede eller slutbrugere med ind, og egentlig siger, hvad er det egentlig lige helt præcis I efterspørger? Og så tager I dem egentlig med ind i processen, så de egentlig binder jer, eller I binder dem til egentlig at købe noget efterfølgende. Det har I jo vist, det er I ekstremt dygtige til. Og så er det bare lige kvittere for den der generationsskifteproces, hvor I jo lige præcis, inden vi gik i gang med processen, der sagde du, Søren, jamen, vi skal bare have gjort det og det og det og det. Og det, der jo er fantastisk, når man får en rådgivning, det er jo egentlig, når man så ender et helt andet sted. Fordi så er det også fordi, at rådgiveren har været i stand til at påvirke jer og lave et rigtig godt analysearbejde, der egentlig har vist, at der var egentlig en anden vej, der var bedre. Og det synes jeg bare, det er ekstremt vigtigt at tage med, at den vej, I er på vej til, den tror jeg, den bliver rigtig god til. Så er det bare lige sådan, det er en løfte pegefinger, det er i forhold til den her afsætningsside. Vær nu hele tiden opmærksom på at risikoen afdække jer selv i forhold til at have nogle forskellige distributionskanaler, have nogle forskellige kundesegmenter. Altså det her med at have selv en vis del ud igennem gårdbutikken, selv en vis del til blomsterbutikken, selv en vis del til Odense Kommune osv. Så er I hele tiden er dækket af. Og så det sidste jeg vil sige, det var lige det her med i forhold til projektforstoppelse. I er en lille familie, der har små børn, og selvom det at tage sig af det derhjemme, og Søren har travlt ude i verden, så pas nu på, at I ikke sætter for meget i gang. I skal også kunne være i det. Det var det. Men jeg havde jo fornøjelsen faktisk, altså igen her har jeg et eksempel på, at når man sætter sig op og fortæller om sin produktion og skaber nogle nye netværk ved som og tør gå ind i sådan et projekt som det her også, at det var via en kontakt over en anden hvor Fødevare, Odense Kommune, kontaktet en anden hvor Fødevare og spurgte, om vi havde noget bæredygtige blomster, men så fordi vi kørte et bæredygtighedsprojekt i økologiregi nede i Irma over i Akseborg, så var der en, der viste det og kontaktede hende, der havde noget bæredygtighed. Det var så Randi, som også har været med i det her projekt, men hun sad over for mig, og så sagde det skal Søren Løkkegaard, fordi han er lige ved at tage den her bæredygtighed. Og så på den måde, så gik det bare lige pludselig op i en høj ende, og det var jo ikke sket, hvis for det første der ikke var noget af med børn. Og så var det så heldigt, at Søren lige havde fået sagt ja til at lave sådan en bæredygtighed. Så vi kunne sagtens koble den der. Og så var det jo kanon, at de var dernede, og hvad hedder det, Odense Kommune har jo også en blomsterbinderi, som jo udsmækker det hele og sådan noget, og hun var også interesseret i at tage det med til andre kommuner og så videre. Så den der bevægelse, som du snakker om, det var faktisk på blomsterområdet måske er gået i gang. Det er sådan noget, når man kan nå så med sidelinjen at kigge på det her, på de muligheder, der opstår. Så det var, ja, og jeg har også turde gribe chancen, det synes jeg også, det er også som alle siger, det er fantastisk at se. Og også måske... Jeg har jo lyttet til nogle af de råd, der også er kommet og fået sat skub i nogle af det, selvom det kan være lidt følelsesmæssigt. Det er jo også sin sag at begynde at sige, det man nu har lavet indtil nu, det skal lige skiftes over til det her. Lige om lidt, ikke? Det er jo også et ordentligt sats, ikke? Og det er jo fordi, I tror på det nu, at I har fået en platform, der gør det muligt. Så det er rigtig spændende at se, når man så også tør tage de skridt. Og så stoltheden i mig, jeg kan ikke lige lade være med at sige, bare fordi man har salgsmateriale, så er man altså ikke kaldet på det sælger. Nej, det vil jeg altså også sige. Det er lidt det modsatte. Og men man ved også bare, hvis man skal, hvis nu at Gammel Avernes for eksempel, som jeg sagtens skulle tro, at Morten dernede vil elske at få sådan nogle blomster inden for døren, som var fra Fyn. Men hvis han skal kunne sælge den historie til det ene brudepar efter det andet, der kommer, så er han nødt til lige at kunne have det her stående ved siden af. I øvrigt køber vi blomster fra de her personer, og meget kan I, men I kan jo ikke stå dernede hver lørdag, når det vælter til med gæster, og hele setup'et er til det vælter, og alle de lokale fødevarer, der ellers blomster op af bæredygtighed omkring det. Så det er jo sådan noget materiale, der skal være, ikke til, som de kan tage med hjem, og at han kan prale af, fordi det er jo det, han skal kunne med det materiale. Han skal kunne prale af, at han har en bæredygtighedskoncept inden over hans blomster. Så det er ikke et materiale for at sælge det til Morten, eller til Gammel Avernes, eller til hvem det nu skulle være, at
kroerne eller madstederne. Det skal være mere til de kunne vise det over for deres kunder. Det kan sådan set, jeg tænker også, at det kunne være godt i forhold til det, hvor vi kommer til at være nu, fordi vi gerne skulle prøve at have nogle aftaler klare lidt før. Fordi ellers der har vi nok været ude og lige pludselig banke på nogle døre, og så har vi stået med vores spand med det, vi lige præcis har. Men nu kommer vi jo i en situation, hvor vi måske ikke har ikke noget, der er en måned. Og så er det måske nemlig, at vi skal have noget med ud, som fortæller historien, som de kan huske efterfølgende. Så når vi ringer i juni måned og siger, nu er det nu, så kan de huske os. Jo, men også så blomsterbinderen på Odense Kommune, ikke? Hver eneste gang hun har stået og bundet et eller andet og gjort noget flot. Så det med, at Odense Kommune vil kunne prale af indirekte, ikke? At det er noget, vi støtter op om det her, jamen det er jo et andet lille notits om, at i øvrigt så gør vi sådan og sådan, og så kan man se, gud, der er faktisk nogle rigtige mennesker bag, det er ikke bare et eller andet maskinestemplet blomster, som hun har fundet på, vel? Der er faktisk noget her, som Odense Kommune vil kunne bruge i deres, jeg er stolt over at støtte det lokale, eller hvad det nu kan være. Lige en ting, det Odense Kommune var faktisk også meget ops på, inden jeg videre, jeg var meget ops på det der med at få bundet blomsterne bæredygtigt. Altså at blomsterne måske, nu siger du også for eksempel nede i benzinstationerne, hvad er det for nogle frygtelige blomster? Altså også at binderiet også kommer til at signalere lidt mere natur, lidt mere vildt, lidt mere nordisk, og liksom og så lidt mere løst, det må gerne lidt mere loose, i stedet for de der, så måske lidt rokokkerprocenter. Også lidt svært, for det kan godt være, at det bliver lidt dyrere, og så lidt flere blomster, men så lidt mere sådan let og luftigt og naturligt. Det var også det, og der var også noget med at aftale om måske et blomsterbinderkursus, som også er med sådan noget. Deres nye emballage er jo fin, og den vej I tænker, eller også det signaler jeg også bæredygtigt til. Også ned på plastikken op med papir. Ja, præcis, ja. Altså jeg tror egentlig, vi arbejder meget hen mod, hvis vi nu får noget emballage, som er 100% men det er brødligt, som er bare beslutet på. Der er man ikke endnu, jo med noget emballage, men jeg tror simpelthen ikke, vi kan ikke få en tilstrækkelig sådan fast pose ud. Så det er lidt på kompromis, men så lærer det gerne vil, og så teknologien skal nok tage over på et andet tidspunkt, og så har vi noget, der er 100% nedbrydeligt. Så er der noget med, når man så snakker markedsføringsmæssigt eller meget andet, altså i en virksomhed som vores, vi gør bestemt ikke alting rigtigt. Men det der med, at man siger, hver gang man skal lave noget, så ringer man til sit reklame på det, så mange år siden vi har gjort det. Altså det er jo, at der skal jo et par fikse fingre og så en farveprinter til, så det er på det niveau, så det er bedre at skifte ofte. Det er ikke det der med 50.000, 15.000 og 10.000 og brochurer, og altså, det er ikke på den måde, jeg tænker, der skal ikke så meget til. Det kan du garantere. Er der flere kommentarer og spørgsmål? Fordi jeg tror, at vi skal til den sidste, men inden vi